Så er jeg tilbage igen i ramme. Det er jo ikke Ramachan. Glæd jer nu til tredje afsnit af vores adventskalender. God fornøjelse. Lad mig lige se. Vi er her. Vi er lige kommet ind i adgangen. Og vi er i Troldeskoven, og vi er i Hekses hus lige om lidt. Så må vi ellers komme afsted. Malomba gør og bære gutt med havet, even nordmannen fenge sin heim. Der han sjøl hever tuftene grave, og ser sjøl sine hus oppå deim. Han så ut på en stein ute strev, der var ingen som skjedde at det blir. Hallå! Den fjerde! Jeg kjenner det her trekk. Aha! Hvad har vi her? Nogle udbrudne gæster! Nej! Nej! Hvad er der? Gør dig bange! Hvor er julemanden? Julemand? Hvad for en julemand? Du ved godt, hvad jeg mener! Hvor er julemanden? Det skal du slet ikke tænke på! Det er vigtigt at tænke på, hvad der skal ske med jer. Hjælp! Hjælp! Hey du der, syng lige den sang igen. Mellom bakker og berg ut med havet, even nordmannen fenger sin heim. Hver han sjøl hever tusenne grav. Nei! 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 Det sjøl sine hus oppå deg. Han så ut på deg stein ute strender, der var ingen som der hadde bygd. Wow, det var så tredje afsnit af vores adventskalender. Glæd jer nu til fjerde afsnit på søndag. God fornøjelse og rigtig glædelig jul og godt nytår fra mig, Rammemanden.